Hej alle sammen. Vi vil gerne vise jer vores nye dækken, som vi lige har fået til Polle fra Premier Queen med magneter i. Polle har ikke nogen skader, men vi har købt det som almindelig velvære og vedligehold. Og tænker, at det nemt lige kan spare et par gange massage, eller i værste fald kiropraktor. Vi har lige prøvet det en gang, og der reagerede Polle faktisk ret voldsomt på at få det på. Så nu kan Louise lige lægge det på igen, og så skal vi se, om han reagerer på det. Polle er vant til at få dækner af og på mange gange om dagen, så det er ikke noget, han normalt reagerer på. Men jeg tænker, han reagerede, fordi han kunne mærke magneterne. Han blev sådan en lille smule bagsky og opmærksom på, hvad det var, der foregik. Det gør han også nu, kan jeg se. Så ja, som I kan se på alle de der grå striber, så sidder der magneter ind over de store rygmuskler og ned over bagparten og op på skulderen. Og når Louise lige får løftet halsen lidt op, sådan der, så kan man se, at den er også fuld af magneter. Så han får magnetbehandling på hele kroppen faktisk. Vi glæder os rigtig meget til at se, om det har nogen effekt på ham, og vi skal selvfølgelig nok... Nu skal vi lige starte stille og roligt, skal man starte op, og ikke for lang tid ad gangen. Så lige her i starten, så bliver det noget med, at han lige får det lidt på inden ridning og eventuelt efter ridning. Det er også en god måde at varme musklerne op på, så de er klar, når de skal rides. Tak.